fået den oplevelse. Og gå ud og holde foredrag. Ja. Nu skal vi lige høre en gang her, om der er nogen af jer, der har prøvet noget lignende. Ikke fordi I har ligget og skulle være halvdøde, men jeg mener bare, er der nogen af jer, der har smagt alkohol, eller nogen af jer, der har prøvet og sådan smag? Hvad siger du? Ja, jeg har prøvet at smage lidt af min morfars rødvin en gang imellem. Og det er vel også ok? Så ved du, hvordan det smager? Jeg kunne ikke lide det. Kunne du finde på selv ligesom at tage en lille gibbernakker for dig selv? Helt? Hvad siger du? Jeg har prøvet at smage min mors øl, og det kunne jeg heller ikke så godt lide, så vil jeg ikke gøre det igen. Okay. Er der nogen, der har prøvet at være sådan småstive? Nej. Ikke sådan rigtigt. Hvad så? Sådan bare sådan, ikke? Ja. Men er det fordi, er I nysgerrige? Kunne du godt tænke dig at prøve at være stiv? Ikke specielt. Nej. Hvad siger alkohol dig? Er det sådan noget, man tænker, åh, nu skal jeg være stor, når jeg drikker det der, så det er fedt? Det smager godt. Gør det det? Ja. Hvad smager godt? Alkohol. Jamen, det smager fandme godt. Jamen, hvad kan du godt lide? Hvad slags? Jeg kan godt lide den der hedder, den hedder det der, sjove Bailey. Men er det ikke bare fordi, det er sådan noget sødt noget, der er proppet oveni? Fordi jeg mener bare, alkohol i sig selv, det smager vel ikke spor godt? Nej, ikke ren alkohol. Det er fordi, der er smag i, ikke? Ja. Og den smag kan man jo lige så godt få uden alkoholen. Ja. Må jeg lige høre en gang her. Hvad ellers? Er der nogen, der har prøvet at være syge af det? Er der nogen, der har prøvet at decideret at være syge? Er der nogen, der ved med jeres storesøster eller storebrødre, at man drikker i de der kredse der? Er der nogen, der har set nogen stive nogen over for skolen eller et eller andet der? Ja. Det er du. Må jeg høre? Jeg har set nogen, fordi jeg var til noget skolefest, og så da mig og min far, vi skulle hjem, så jeg nogen fra skolen, de var fulde. Og hvordan er det syn at se sådan nogen der? Ikke. Hvad med jeres forældre? Har I set jeres forældre stive? Er det ikke et fedt syn? Er det ikke fedt at se jeres forældre stive? Nej. Jeg har set min far. Ja, og hvordan var det? Så bøvser han hele tiden. Men det er ikke mærkeligt. Okay. Må jeg så lige en gang. Tusind tak, børn. Må jeg lige en gang her.